har om Photosmoke, og her har vi en lille illustration over, hvordan Photosmoke det bliver skabt, og hvordan det bliver farligt. Og det hele starter med bilen her, som udleder gasser, og så har vi kulværket herover, som også udleder gasser fra skorstenene. Og når det bliver ramt af solens stråler, så bliver det til giftige kemikalier. Nå, det var vores forside. Så har vi en lille indledning, øh, hvor vi har de forskellige punkter over hvad det er, hvordan sker det. Så har vi et lille billede. Så har vi nogle konsekvenser, hvor meget det skader og hvad det skader. En tabel, hvornår man fandt ud af det, og hvad man kan gøre ved det, og hvor det er mest udbredt, og så har vi lige nogle kilder til sidst. Okay, som I kan se, så er vi nået til det punkt, der hedder, hvad er det? Det er en sekundær luftforurening, som skader både miljøet og befolkningen. Det hedder fotosmog eller fotokemisk ozondannelse, hvis man hellere vil sige det. Og fotosmog, det stammer fra de engelske ord smoke og fog. Når man trækker det sammen, så bliver det til fotosmog. Det såkaldte fotosmog, det bliver dannet, når der bliver forbrændt kul af på kraftværker, eller når bilerne de udslipper CO2. Ja, det er nogle grundstoffer, som bliver til kemiske giftgasser. Så er vi nået til, hvordan det sker. Det sker, når der bliver forbrændt kul af, eller når køretøjerne er tændt og kører, altså i store byer, hvor bilerne de måske holder for rødt eller sådan noget, hvor de udleder CO2. Ja, men det meste det er, når kul det bliver forbrændt af. Men selve den kemiske reaktion, den sker, når sollyset rammer partiklerne i luften, som så gør, at det bliver sundhedsskadeligt for både miljøet og menneskerne. Så har vi et lille billede om, hvordan det ligesom hænger sammen. Der kan man se, der har vi en illustration af, at det er bilen. Der har vi taget en bil, som udleder gasser, og så når solens stråler rammer det, så bliver det til en hel masse giftige stoffer, som så flyver rundt i luften og danner sådan en tågesky, som er skadeligt for mennesker og miljøet. Så har vi lidt om konsekvenserne, og konsekvenserne er, at der bliver lavet giftige kemikalier, som er miljø- og sundhedsskadelige. Det kan give svin i øjnene og vejrtrækningsproblemer, og det fører også til astma. Ja, og det ødelægger også ozonlaget, og plus det skader bygninger og statuer, som kan blive misfarvet af fotosmoken. Så har vi lidt om, hvor meget det skader, og hvad det skader. Det skader miljøet en del. Faktisk ikke det meste, men næsten det meste. Fordi befolkningen skader det også rimelig meget. Og så skader det ozonlaget, som vi lige sagde før, med atmosfæren. Så har vi en tabel over miljøeffekter, hvad der ligesom er slemmest af de gasser, der bliver udledt af mennesker. Der har vi for eksempel drivhuseffekten, forsurning og næringssaltbelastning og fotokemisk ozondannelse. Der kan man se, at vi har understreget fotokemisk ozondannelse, fordi det ligesom er det, vi har om, men det er det, der skader mindst af de 4 forskellige gasser, vi lige har fundet. Ja, man kan se, at drivhuseffekten er den, der skader allermest, og så kommer næringssaltbelastningen, og så kommer forsurningen, og så til allersidst fotokemisk ozondannelse. Det er meget, der er en markant forskel på for eksempel drivhuseffekt og fotokemisk ozondannelse. Hvornår man fandt ud af det? Der har været mange teorier om, hvad det kunne være, og der har været mange gode idéer, men det var først i omkring 1950'erne, at man ligesom fik den største viden om det og fandt ud af, hvad det egentlig var. Det siges, at det var Henri Antoine, som ligesom
fremlagde det for andre forskere ved en helsekongres i 1950'erne. Der har selvfølgelig været nogle udslip nogle tidligere år, men man har ikke rigtig kunne sætte ord på, hvad det var for noget. Det var først der i 1950'erne, man rigtig vidste noget om det, og kunne kunne forske i ting, der kunne hjælpe med at mindske det. Og hvad kan man så gøre ved det? Vi har kommet med nogle forslag her med, at man kunne lave højere skorsten, som vil sende gasserne ud i atmosfæren i stedet for, så det ikke skader menneskerne på jorden. Men ja, det skader så selvfølgelig også atmosfæren en hel del. Så har vi også vi kan skifte til vedvarende energi, som vi så er i fuld gang med her på jorden. Fordi vi tænker jo meget på miljøet. Og så har vi, at vi kan sætte eller vi kan udvikle filtrene til bilerne, og udvikle nogle bedre filtre til skorsten. Og hvor er det så mest udbredt? Det er for det meste i store byer, som for eksempel Los Angeles og Beijing, hvor der er store kulværker, og hvor der kører rigtig mange biler. Så havde I en lille historie om noget, der skete i London i 1952, hvor der var 6.000 mennesker, der døde, og 25.000 mennesker, der blev syge. De kaldte hændelsen The Big Smoke, som varede i 4 dage. Så har vi så en lille kildeliste, der viser, hvor vi ligesom har fået tabellen og billederne fra, og så har vi selvfølgelig fået lidt hjælp til viden omkring det af den store danske